Hej. Jeg skal så bevise gældsformen, som vi har stående herude. Og for at gøre det, så skal vi starte med at argumentere for, hvorfor man kan sætte de her to lig med hinanden. Og grunden til, at man kan det, det er fordi den øverste, det er en måde at skrive en samlet opsparing på. Altså hvis jeg har lagt nogle penge i banken, eller banken har givet mig nogle penge, så har de jo egentlig sparet dem op med en fast rente. Og grunden til, at man kan sætte det lige med hernede, det er fordi det her det er også bare en anden måde at skrive en opsparing på. Der tager den bare udgangspunkt i ydelsen i stedet for hovedstolen. Ja, og de to er to forskellige måder at skrive det samme på, altså en måde at skrive en opsparing på, så kan vi sætte dem lige med hinanden, så vi kan skrive G gange vores fremskrivningsfaktor, eller 1 plus R opløftet i ende, er lige med, og så på den herovre, Y gange med brøken, der hedder 1 plus R opløftet i ende minus 1 over R. Og hvis vi kigger på den form, vi gerne vil vise, så står Y alene, så vi vil gerne isolere Y i heroppe også. Det kan vi gøre ved at dividere med det her på begge sider. Så vi siger G til 1 plus R og ende dividere med, og så brøk 1 plus R og ende minus 1 over R, og det er så lige med Y, og så Y lige. Det er det, vi gerne vil. Og når man dividerer med brøker, må man jo bare gange med den omvendt. Så vi skriver G gange med 1 plus R og det ende gange med, og så flipper, altså så vender vi brøken op, så der står nu R over 1 plus R opløftet i ende minus 1. Og når man ganger, så skal man bare gange med den øverste, så der kommer egentlig bare til at stå G gange 1 plus R opløftet i ende gange R over 1 plus R i ende minus 1. Og noget, så kan vi sætte, fordi det er jo bare gange med, må vi sætte det ned foran. Så det her, det kan vi faktisk bare, det her G kan vi bare tage og sætte ned foran. Og så kan vi se, at vi vil gerne have de her to væk, hvis vi kigger over i vores formel herovre. Og den måde vi kan, det er ved at dividere med 1 plus R i ende. Og heroppe, der bliver det 0, fordi der er det R gange med 1 plus R i ende. Dividerer med 1 plus R i ende, det bliver bare til R. Så der kommer bare til at stå G, og så R på toppen. Og hernede er det to forskellige led. Så der bliver det 1 plus R i ende, dividerer med 1 plus R i ende, som jo er 1. Og så minus 1 dividerer med 1 plus R i ende. Og en anden måde at skrive det på, er selvfølgelig at skrive det som, skal vi helt op. En anden måde at skrive 1 over 1 plus R i ende er bare at skrive det i minusende. Og hvis vi så kigger herover igen, så kan vi se, at nu har vi faktisk den samme form. Ja.